Miss Lolly! Miss Lolly! Er du hjemme? Miss Lolly, det er politiet. Det er Værsinger. Du har stjålet fyrkeriet. Eller hvad? Hvor er hun henne? Hun er væk! Hej allesammen, og velkommen til. Det er mig, Værsinger. Jeg er herinde på et lille nytårs-adventure-map. Og som så mange ting, så er det et nytår. Og til dem af jer, der lagde rigtig hurtigt mærke til det, så er der også kommet en ny intro. Og den er lavet af en gut, der hedder Revilo Arts. Han har blandt andet også lavet introer for Dingo og Fondok, og jeg kan rigtig godt lide den. I må meget gerne sige, hvad I synes om den nede i kommentarerne. Og så er der link til ham i beskrivelsen, hvis I har lyst til at besøge hans kanal og se, hvad han ellers har lavet. Men det her adventure map, det hedder simpelthen Firework Engineer. Og lige bag mig, der står Press Start to Start the Adventure. Så skal vi bare trykke Start for at starte eventyret og eventyrets mappet. Men inden det, så lader jeg mærke til, der var en kiste herinde. Lad os lige kigge, hvad der er kisten. Pumpkin pie. Vi gider ikke klovnfisk. Vi skal have lidt æbler og lidt mere tærte. Sådan der. Sådan. Så er vi klar. Så er vi klar til at starte eventyret. Lad os hoppe ind i det. Det skulle være et lille adventure map på 10 minutter, cirka det her. Wow, det føles som en lang nat. Og nu har jeg ikke læst det, så lad os bare kaste os ud i det. Okay, musik. Lad os prøve den her. Hvad siger den her? Ja. Ej, der er sgu ikke meget nyt over den. Nej. Hvad så med den her? Ja. Den er lidt mere funky. Okay, I er kommet for at se, hvad jeg skal danse eller noget som helst. Lad os se her. Hvad står der her? Vi har fået et skjold og sådan noget. Skal vi ikke lige slukke det her musik igen, for det var ret højt. Sådan her. Begyndelsen. Godmorgen. Du hører du alt det støj, der er udenfor. Det lyder som om, at landsbyerne er en lille smule oprørt over et land. Lad os gå ud og finde ud af, hvad. Okay, så hvor er døren ud? Nå, den er nedunder. Okay, jeg tænkte, fordi jeg kunne... Det lignede, at det allerede var i magtøjet. Ej, vi har nakket Ender Dragon. Sådan, det vidste jeg, vi kunne. Nå, du får lov til at blive dernede indtil videre. Lad os gå ud til de villagers der og finde ud af, hvad det er egentlig, de er så oprørt over. Og lad os selvfølgelig tage vores svær og andet gøjl med. Player, okay. Players House, Mr. Snolby, Mrs. Lolly, Kulminerne, Town Meeting, Players House, Mr. og Mrs. Giggle. Okay, så lad os finde ud af, hvad der foregår herude. Hvad foregår det herude? Godmorgen, alle landsbyboere. Som I ved, så har vi arbejdet meget hårdt på denne dag, og vi har brugt en masse penge på dette års nytårs-event. Men det er kommet for mine ører, at dette års nytårsfyrkeri for byen er blevet stjålet. Og jeg... kan vide, hvor Miss Lolly er? Eller, kan vide, hvor Miss Lolly er, siger Mr. Snobby. Ja, det er kendt, at hun ikke kan lide den fejring af nytåret med fyrkeri. Men vil hun virkelig gøre sådan noget? Jeg er brug for at undersøge det. Jeg ved lige præcis, hvem det er, vi skal få til at gøre det arbejde. Værsinger, du er vores fyrkeri-ingeniør. Find Miss Lolly for os, ved du det? Selvfølgelig vil jeg det, sagde jeg. Okay, et eller andet med... Noget, jeg kan læse, hvad jeg stod på skærmen, og jeg håber ikke, at det var noget lille vigtigt. Okay, så vi skal hen til Miss Lolly, og der finder vi der Miss Lolly. Hun bor herinde, så, eller hvad? Det må hun så gøre, eller... Det er måske engang... Nej, det er Miss Snolby, det er Mr. Snolby. Jamen, så er det herovre, hun bor. Ja, Miss Lolly, der står det i hvert fald. Ej, det er ikke smukt snivær, det her var. Okay. Miss Lolly! Miss Lolly! Er du hjemme? Miss Lolly, det er politiet. Det er Værsinger. Du har stjålet fyrkeriet. Eller hvad? Hvor er hun henne? Hun er væk. Bliver det nu min mormysterie i stedet for? Eller, okay, hun måske ikke lide. Det hemmelige kammer, står der her. Eller det hemmelige... Playersjournalen. Og hvad er det, hvad laver min journal herinde? Jeg må have glemt nogle vigtige ting rundt omkring. Okay, så lad os læse, hvad der står. Fyrkeriet, som landsbyboerne havde planlagt, var kedeligt. Mig, fyrkeri-ingeniøren, det er mig, Værsinger, kan gøre det meget bedre. Jeg skal vise dem i egen nat. Jeg har sneget mig ind til forskellige huse og taget alt fyrkeriet. Jeg har måske gemt lidt mere vigtige ting i nogle af de andre huse. Okay, så
Lad os da gå hen og undersøge nogle af de andre huse, en efter en efter en. Bare rolig, folkens. Jeg skal nok finde fyrværkeriet. Bare rolig. Jeg næste stop er hos Mr. Snolby. Mr. Snolby, jeg kan se det på dig. Det der øjenbryn, det fortæller. Du ved godt det der, man siger med, når man har en streg i panden, så betyder det, at man lyver. Mr. Snolby, du har en stor lang streg i panden. Det har de andre også. Så lyver de alle sammen. Ej, det er bare sådan, vildt, det ser ud. Okay, Mr. Snolby. Jeg kan ikke gå ind til Mr. Snolby. Hvorfor må jeg ikke kan få lov til at gå ind hos Mr. Snolby? Er det fordi, han prøver at skjule det? Fortune Adventures. Det er dem, der har lavet mappet, det er det, de hedder. Egentlig, hvordan får jeg lov til at gå ind til nogle af de andre? Skal jeg gå ind i mit eget hus først? Lad mig gå ind i mit eget hus først, og så kigge alle kisterne igennem. Det gjorde jeg. Der var bare plader derovre. Og hernede fik jeg også kigget det hele igennem. Men jeg har ikke været nede i kælderen endnu. Måske skulle jeg gå ned i kælderen. Okay, lad os gå ned i kælderen. Kan du komme ud med dig? Ud med dig! Fy. Godt. Tænd lyset. Der er lidt uhyggeligt nede i kælderen. Er der ikke? Ud med jer! Ud med jer! Ud med jer! Gå ud. Den der. Op. Ud. Shoo. Jeg tror, det er en endeløs kamp, det her. Det er en endeløs kamp. Okay, lad os give. Har vi noget ind i ovnene? Nej, ikke noget vigtigt ind i ovnene. Lad os lige tage det her skjold af igen. Det er faktisk lidt irriterende. Den er låst. Nope, den bliver ved med at være låst. Der er ikke noget, vi kan gøre her. Og der var ingenting i den der simpelthen. Okay, så der var det forkert bog. Lad os lige læse, hvad stod igen. Jeg må have glemt nogle ting. Gemt eller glemt nogle ting i de andre huse, i hvert fald, siger de. Så vi må bare blive ved. Og det eneste andet hus, vi kan gå ind i her, det var Fortune Adventures. Så det må vi jo starte med at lægge ud med. Der er ingen kister her, undtagen her, som vi kan dreje lidt rundt på. Flup, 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 flup. Det siger en sjov lyd. Hvad med her? Er der noget? Overhovedet ikke. Så lad os gå ovenpå og kigge. Ja, der er draghoved mere. Der er vist nogen, der har været nede og finde endskib sammen med mig. Kan jeg tage de der ting? Nej, jeg kunne ellers godt tænke mig noget. Iron armor. Hvad er det? Redstone. Og en... det er nøglen ned til... Er det her, jeg glemte min nøgle? Okay, nu kan jeg tjekke ud, hvad det var, jeg havde kisten ned i kælderen. Det var det, der stod, og det var også det, jeg sagde. Så lad os da straks løbe tilbage, og så finde ud af, hvad det er, der eventuelt er nede i kisten, nede i kælderen. Det er spændende. Det er spændende. Det er så spændende, vi sniger os afsted. Vi skal hen til kisten med nøglen i hånden. Hvad må der er nede i kisten? Det ved Værsinger ikke. Men Værsinger har tænkt sig at finde ud af det. Værsinger gik stille og roligt hen til kisten. Han kiggede på den. Han stak nøglen ind i nøglehullet. Og fandt fyrværkeri! Wow! Keycard. Visit coal mines. Okay. Keycard. Okay. Ja. Locked up, Miss Lolly. Oh, damn. Jeg har brug for... hun er... Okay, lad os lige læse det her. Der stod hun bare over i kulminerne, men lad os lige læse det her. Efter alle disse år har jeg stadig min kulmine keycard, eller nøglekort. Jeg ville gå op til mit fyrkerikontrolcenter op bakken fra minen af for at fikse byfolkenes fyrkeri. Jeg går ind til kulminerne og tjekker mit keycard-kode. Jeg er sikker på, at minecartsene stadig virker. Okay, så lad os se at komme hen til kulminen. Hvor ligger kulminen? Den ligger den vej. Jeg tror, det er dernede, kulminen. Det tror jeg faktisk. Så lad os tøffe ned til kulminen den her nydelige dag ude i snevejret, og jeg har det faktisk ret koldt. Okay, kulminen den her vej. Så det er ikke det andet. Kulminerne den her vej. Jeg har min keycard klar. Kulminerne. Haha. Personale med gyldige keycards må komme ind. Der står Miss Lolly siger noget. Hey, du der, Værsinger. Du låste mig herinde og hente dit keycard og få mig ud herfra. Miss Lolly, hvor er du? Du er derinde. Hey, Miss Lolly. Ja. Bum. Miss Lolly, du er nu fri. Velkommen. Bare kom ud, Miss Lolly. Der var ikke noget i den kiste der. Jeg skulle bare lige være sikker. Så, Miss Lolly, kan du... du vil gerne bytte noget papir, hva'? Ja, fætter forholding, hva'? Ja, det er udmærket, Miss Lolly, men jeg har ikke brug for det lige nu. Jeg har faktisk brug for at komme afsted med minecarten. Jeg skal lige være sikker på... Jeg har ikke gået glip af noget her. Så lad os bare hoppe ned i keycarten og press for en ny minecart. Okay, så boost.
afsted. Lad os se, hvor vi fører os ind. Nej. Nej, øj, hvor vi... Nej, se, det er hele landsbyen. Det er hele landsbyen, og vi kører afsted. Det er jo som en rutsjebane her. Hey, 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 stop, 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 stop. Vi skal ikke videre. Lad os se her. Firework Control Center, der skal vi i hvert fald hen. Men hvad med det her? Hvad er det for noget? Er det... Eller så kører vi herhen, så vi kan køre ned tilbage igen. Det tror jeg, folkens. Det tror jeg næsten, det er. Okay, så lad os gå hen til Firework Control Center, som er sådan et... Det er her. Der er højt op, folks. Der er langt ned, hedder det. Vi er højt op. Der er langt ned. Kan jeg sådan hoppe over, og så... nogle gange, så troede jeg, faldt ned, var. Der blev vi lige bange ved, at jeg troede, at jeg var færdig. Nu falder hun i døden. Det gjorde jeg ikke, bare roligt. Fyreri Control Center. Lad os gå ind her. Hvad står her? Switch lever out. Okay, så jeg skal trække i håndtaget der for at starte fyrkeriet. Alle opgaverne færdige, så kan jeg se fyrkeriet der. Okay. Men jeg skal først der. Put firework in big chest. Godt. Jeg skal putte fyrkeriet i den store kiste, står der. Så vi skal sørge for at putte det hele ned i. Vi har slet ikke spist noget der. Fyrkeriet er klar, og vi skal kigge udenfor. Hvad er det? Lad mig lige tage noget af det her. Gøj, gakker gøj. Gå videre, om jeg skal putte det ned i... lad os komme af med nogle meloner. Meloner er kedelige. Sådan der. Gå videre, om jeg skal putte det ned i, bare for at gøre det sjovere og mere spændende. Det ved jeg ikke, det ved vi jo faktisk ikke. jeg tror faktisk, det er alle opgaverne. Så lad os lige kigge, hvad der sker. Jeg kan ikke sige... Nej, så i det! Prøv at se! Ej, det er så godt lavet. Det skal jeg rigtig godt lide, det der. Nej. 2017. Ej, hvor er det cool. Ved du hvad? Det var et lille, lille adventure map her. Fordi at vi gør os klar til, at det meget snart kommer 2017. Så tusind tak, fordi I har set med jer sammen ind på det her lille adventure map. Jeg ønsker jer rigtig sammen et rigtig godt nytår. Og håber, at jeres 2017 bliver knaldhamrende godt. Og tusind tak, fordi at I har set mine videoer her i 2016. Jeg håber, I har lyst til at se dem med fortsat i 2017. Vi ses alle sammen, og på gensyn. Hej hej.